Forespørgsel til justitsministeren om status for opklaringsarbejdet om mordbranden på Scandinavian Star. Af hr. Søren Søndergaard fra Enhedslisten, hr. Jeppe Bruus fra Socialdemokratiet, hr. Peter Skov fra Dansk Folkeparti, hr. Jens Rode fra Kristendemokraterne, fru Karina Lorentzen Dehnhardt fra SF, fru Pernille Vermund fra Nye Borgerlige og hr. Torsten Gejl fra Alternativet. Jeg gør opmærksom på, at afstemningen om eventuelt forslag til vedtagelse udsættes til tirsdag den 25. maj 2021. Den første, der får ordet, det er ordføreren for forespørgerne, hr. Søren Søndergaard fra Enhedslisten, til en begrundelse for forespørgsel. Tak. Natten til den 7. april 1990, der brændte passagerskibet Scandinavian Star i Rumsø på vej fra Oslo til København. Ved branden omkom 159 mennesker og mindst et ufødt barn. Der er meget, vi ikke ved om den tragedie. Men der er også ting, vi ved med sikkerhed. Vi ved, at i hvert fald de to første brande var påsat af en eller flere ombord. Vi ved, at den eller de ansvarlige for brandene ikke er fundet, og at vi derfor står med Skandinaviens største uopklarede mordbrand siden 2. verdenskrig. Vi ved, at skibet var i ualmindeligt dårlig stand og aldrig burde have sejlet med passagerer. Vi ved, at skibet havde sejlet på USA, hvor det også havde været ramt af mystiske brande. Vi ved, at en del af den oprindelige besætning fulgte med skibet fra USA til Skandinavien. Vi ved, at skibet blev solgt flere gange kort tid inden branden, og at salgsprisen blev fordoblet sidste gang på 18 minutter. Det samme gælder forsikringssummen. Vi ved, at den danske ejer, som havde købt skibet, afleverede kontrollen tilbage til den oprindelige ejer, som også fik udbetalt forsikringssummen. Og vi ved nu officielt, takket være justitsministerens berigtigelse til Folketingets retsudvalg den 12. oktober 2020 og andre svar, at der aldrig har været en politimæssig efterforskning af ejer, redder og forsikringsforholdene i relation til selve mordbranden, men alene i henhold til lov om skibets sikkerhed til søs, det vil sige de elendige sikkerhedsmæssige forhold ombord. Kort sagt, vi står med en uopklaret mordbrand med enorme menneskelige konsekvenser, som aldrig har været politimæssigt efterforsket til bunds. Det er baggrunden for, at en række partier er gået sammen om denne her forespørgsel, hvor vi beder regeringen oplyse om en status for opklaringsarbejdet i forbindelse med mordbranden på Scandinavian Star, og i forlængelse heraf oplyse, hvad regeringen agter at gøre, for en opklaring kommer nærmere. Vi ser frem til justitsministerens besvarelse. Tak til hr. Søren Søndergaard. Og justitsministerens besvarelse får vi nu. Værsgo til justitsministeren. Branden på Scandinavian Star er en tragisk og forfærdelig sag, så hr. Søren Søndergaard har lige beskrevet det. Det er svært ikke at forestille sig, hvordan det må have været at være ombord den nat. Og det er ikke svært at forestille sig, hvor mange bekymringer, spekulationer, dem der er ladt tilbage, har gjort i samme anledning. Har tumlet med uendelig mange spørgsmål. Hr. Søren Søndergaard nævnte ting, som vi ved. Jeg tror, dem, der må have ligget søvnløs alle de nætter, nok har tumlet med det, man ikke vidste, og det, man ikke har kunnet se. Derfor er det godt, rigtig godt, synes jeg, at bredt flertal i Folketinget er nået til enighed om, at der skal laves en ny undersøgelse. At vi nedsætter en taskforce, som netop har fokus på det, som hr. Søren Søndergaard nævnte, nemlig ejer, redder og forsikringsforholdene. Jeg vil gerne sige, det skal jeg ikke tage æren for, at det sker. I min
i mit politiske liv, som strækker sig tilbage til branden i hvert fald, der har jeg beskæftiget mig med alle mulige forskellige politikområder, som borgmester, som forsvarsminister, som alt muligt forskelligt, men jeg har sådan set aldrig rigtig været tæt på præcis den her ulykke med Scandinavian Star. Og jeg fik faktisk først rigtig fik den først rigtig tæt på som justitsminister, da jeg skulle i samråd om sagen. Og undrede mig lidt. Så når vi er i dag et sted, hvor der bliver iværksat en taskforce, som kommer til at undersøge de her forhold, så vil jeg gerne sige, også her gælder det, æres den, der æres bør. Og der er i virkeligheden 3 folketingsmedlemmer, som mere end nogen andre har presset på, for at det her kommer til at ske. Det er hr. Peter Skov fra Dansk Folkeparti. Det er fru Karina Lorentzen fra Socialistisk Folkeparti. Og det er hr. Søren Søndergaard fra Enhedslisten, De Rød Grønne. Tak til jer. Men også tak til alle de øvrige partier, som bakker op. Vi har haft gode møder, også imellem, for at finde ud af, hvad skulle kommissoriet præcis være, hvordan skal undersøgelsen foregå, hvor mange ressourcer skal der sættes af, hvem skal bemande taskforcen, hvem skal bemande det sekretariat, som skal lave det praktiske arbejde, hvor lang tid skal der være til at foretage arbejde osv. For at få undersøgt og få klarlagt redder, ejer og forsikringsforholdene i den her sag. Der pågår, som I godt ved, ikke på nuværende nogen efterforskning ved Københavns Politi, men partierne er også enige om, at taskforcen skal give en redegørelse, som indeholder en begrundet vurdering af, om der er grundlag for at iværksætte yderligere efterforskning. Jeg er oprigtig glad for, at vi er nået til et sted, hvor vi kan få lavet denne her undersøgelse. Jeg er slet ikke så langt inde i sagens substans, at jeg kan vurdere, og slet ikke på nuværende tidspunkt, hvad det her vil føre til. Fordi undersøgelsen jo netop handler om at få kigget alt det her materiale igennem, få det vurderet, få det kvalificeret osv. Jeg vil godt sige til jer, jeg er ikke personligt sikker på, jeg er sikker på, at der vil blive en redegørelse, som vil være informativ, god og vigtig. Men jeg er ikke sikker på, at det for alvor kommer til at flytte sagen. Vi kan håbe på det. Vi kan det mindste håbe på, at vi bliver klogere alle sammen. Men jeg tror også bare, og det er ikke for at være nyseslukker eller noget, jeg tror bare i forventningsafstemningens navn, at en brand på et skib, der ligger så mange år tilbage, det er svært. Men tak til partierne for at vi er nået hertil. Tak for det. Og der er nu adgang til en kort bemærkning fra ordførerne, og den første er hr. Peter Skov. Ja, jeg vil også sige tak. Nu sagde ministeren tak til nogle folketingsmedlemmer, og så vil jeg sige selv tak til ministeren, fordi jeg oplever sådan set, at justitsministeren er den første justitsminister, jeg har oplevet, der har vist en ægte og rigtig sund, god interesse i at sikre, at den her sag bliver undersøgt så vidt muligt til bunds. Og det tror jeg, andre ordfører, der har arbejdet med den her sag, kan skrive under på. Det har ikke været så godt i forhold til en række andre ministre, men det har været godt, at den nuværende justitsminister har været så kreativ og ordentlig i forhold til det her arbejde. Og jeg håber, ligesom justitsministeren, at vi trænger til bunds i sagen 100%, sådan så at de efterladte får vished for, hvad foregik der. Om ikke andet skylder vi dem, at vi får den vished, og at de får den vished. Så selv tak, justitsminister. Justitsminister. Det har jeg ingen kommentar til. Nej, tak for det. Der er ikke flere korte bemærkninger til justitsministeren, og vi går nu over til forhandlingen og de almindelige regler for korte bemærkninger.
Den første, der får ordet, er ordføreren for forespørgerne, hr. Søren Søndergaard og Enhedslisten. Jo, tak. Jeg skal egentlig ikke sige særlig meget, fordi det er jo en bred kreds, der har stået bag denne her forespørgsel. Og der kan være forskellige nuancer, de vil komme til udtryk i de indlæg, der vil blive holdt. Og jeg vil også holde et indlæg til sidst, hvor jeg vil lægge mit take ned på det her. Men jeg vil bruge denne her lejlighed til at fremlægge et forslag til vedtagelse, som stilles på vegne af Jeppe Bruus fra Socialdemokratiet, Preben Bang Henriksen Venstre, Peter Skov, Dansk Folkeparti, Karina Lorentzen fra SF, Mads Andersen, Konservativ, Christian Hegaard, Radikale, Pernille Vermund, Nye Borgerlige, Torsten Gejl, Alternativet og Jens Rode fra Kristendemokraterne, og som er selv i øvrigt, skal jeg måske tilføje. Og forslaget lyder sådan her. Folketinget konstaterer, at branden på Scandinavian Star den 7. april 1990, som kostede 159 mennesker livet, var påsat. At de ansvarlige for branden ikke er fundet, og ansvaret for en mordbrand aldrig forældes, og at der på trods af de undersøgelser, der er foretaget i sagen, fortsat er vigtige, uafklarede spørgsmål. Derfor hilser Folketinget det velkommen, at justitsministeren har taget initiativ til en undersøgelse af reder, ejer og forsikringsforholdene omkring Scandinavian Star med henblik på at få afdækket grundlaget for en eventuel politimæssig efterforskning. Ligeledes hilser Folketinget det velkommen, at erhvervsministeren har taget initiativ til en undersøgelse af de dagældende regler for kontrol med passagerfærger, herunder om myndighederne burde have synet Scandinavian Star, inden skibet sejlede fra Frederikshavn i april 1990. Den manglende afklaring af mordbranden hænger som en tung skygge over de pårørende og retsbevidstheden. Folketinget udtrykker derfor sin fulde opbakning til opklaringsarbejdet. Tak. Tak for det. Forslaget til vedtagelsestekst vil indgå i den videre forhandling. Og så at den næste ordfører er fra Socialdemokratiet. Hr. Jeppe Bruus, værsgo. Tak for ordet, og tak for forespørgslen, og ikke mindst i lighed med det justitsministeren, også tak for de folketingsmedlemmer, som har fulgt den her sag længe, og som jo gør et stort indtryk, dels når man snakker med jer, men jo også med de pårørende og netværk og så videre, som vi har haft lejlighed til at møde i retsudvalget, både ved foretræder og høringer og så videre. Det gør et stort indtryk. Det er jo godt 31 år siden, at den branden på passagerfærgen Scandinavian Star blev påsat. På det tidspunkt var jeg en lille knægt, men er jo en af de ting, jeg kan huske fra min barndom. Og det siger jo desværre lidt om tidsperspektivet, ikke fordi jeg føler mig stadigvæk ung, men jeg tror selv ikke en lille knægt længere. Tidsperspektivet i den her begivenhed, som selvfølgelig martrer de pårørende, og jo på den måde jo aldrig bliver forældet. 159 mennesker omkom i omkring branden, og det er klart, det er jo ikke noget, der på den måde forgår, men hænger som en tung sky over de efterladte. Det er klart, der er også en række spørgsmål, som jo stadigvæk rumsterer. Hvem satte egentlig ild til branden? Var der tale om forsikringssvindel? Hvem var ansvarlig for driften af passagerfærgen? Og derfor er det også vigtigt at anerkende, at der fortsat er væsentlige oplysninger, som der er behov for at få undersøgt. Uopklarede spørgsmål, som forsinker og forhindrer, også en del af den heling af de efterladte sår på sjælen, og som jo også er med til at svigte deres retsfølelse. Det kan ikke være bekendt, og derfor er jeg glad for, at vi jo har i fællesskab sat gang i den her undersøgelse. Det er vigtigt. Det er vigtigt over for offerne, det er efterladte. Og det er også vigtigt at være ærlig om, at det gør vi i fællesskab, velvidende, at det jo ikke er sikkert, at det fører noget konkret til sig, men forhåbentlig, kan man sige, får det afdækket nogle væsentlige forhold. Fordi det er der behov for.
Og jeg vil da gerne sige, også for det er fra mit perspektiv, at når man kigger tilbage, og man lytter til historierne, så kunne man da godt ønske sig, at håndteringen af efter opklaringsarbejdet havde været langt, langt bedre. Derfor er det godt, at vi nu får nye uvildige øjne til at kaste nyt lys over sagen, at der er blevet nedsat en taskforce, der er inden for en rimelig overskuelig, selvom halvandet år kan virke lang tid, men trods alt i et historisk perspektiv, skal give en redegørelse af, om der er grundlag for at iværksætte en egentlig yderlig efterforskning af mordbranden. Jeg er egentlig også glad for, at der bliver nedsat en følgegruppe i Folketinget, som får adgang til at følge det her, og at der jo også er et samarbejde med de pårørende. Derfor så ser jeg frem til, at dels få sat gang i den undersøgelse, og også følge den yderligere. Jeg har kun været med her på den sidste del af den debat, vi har haft. Der er kollegaer, der har været med i mange år, og er egentlig glad for, at vi kan gøre det her fællesskab. Det skulle være mine bemærkninger til forespørgslen. Tak for det. Der er ingen korte bemærkninger. Undskyld. Det er bare fordi, jeg spurgte lige til vedtagelsesteksten, men den er blevet læst op af den tidligere ordfører, jeg er jo lige kommet til. Vi skal sige velkommen til Venstres ordfører. Værsgo, hr. Preben Bang Henriksen. Tak for det. Jeg skal sige, at Venstre kan også tilslutte sig den tidligere oplæste vedtagelse. Heldigvis er der ikke noget partipolitisk skel i den her sag. Katastrofen på Scandinavian Star er en af de, hvis ikke den største skibskatastrofe i nyere historie. 159 mennesker afgik ved døden. Det er en stor katastrofe. Den fordrer selvfølgelig en tilbundsgående efterforskning. Jeg skal ikke afgøre, om efterforskningen har været tilbundsgående. Den har pågået i 30 år. Men der har der konstant været tvivl omkring dens effektivitet på nogle forhold. Og det gælder blandt andet forholdene, som der nu skal undersøges nærmere, nemlig reder, ejer og forsikringsforholdene. Spørgsmålet er så, om vi kommer helt til bunds i det, men vi kan i hvert fald sige, så har de, der har været involveret på den ene eller på den anden måde, der i hvert fald fået måske og forhåbentlig vished for, at hver sten har været vendt, om det så medfører en opklaring. Det skal jeg ikke kunne sige. Er der forhold af betydning for sagen, som ikke har været undersøgt, så skal de selvfølgelig undersøges. Derfor kan vi tilslutte os vedtagelsen og tilslutte os den taskforce, jeg havde af det ord, men kom ministeren til at bruge det, skal jeg også bruge det. Der er nedsat, der er nogle fornuftige mennesker, som skal til bunds i det her. Det lyder rigtig fint. Så på det grundlag kan vi også tilslutte os vedtagelsen. Tak. Tak for det. Der er lige en kort bemærkning, og det er fra hr. Søren Søndergaard også. Værsgo. Jo, tak. Og tak for talen. Det kan jeg jo kun være enig i, bortset fra en enkelt ting, der blev sagt, der rejste spørgsmål hos mig, nemlig er Venstres ordfører ikke enig i, at der aldrig nogensinde har været en politimæssig undersøgelse af sammenhængen mellem ejerreder og forsikringsforhold og selve mordbranden? Altså, der var jo en sag, der var nogen, der blev dømt, men den foregik efter den sag, efter den lov, der hedder skibets sikkerhed til søs. Og med al respekt for loven om skibets sikkerhed til søs, så har den ikke med mordbrand at gøre. Det er helt andre strafferammer. Det handler om, at der ikke er huller i redningsbådene, som der var på Scandinavian Star. At alarmsystemet fungerer, som det ikke gjorde på Scandinavian Star. Og så videre, og så videre, og så videre. Men et af problemerne netop er, og det er så det, vi undersøger muligheden for, om det kan ske, at der aldrig har været en politimæssig efterforskning af den sammenhæng. Jeg er ikke godt nok inde i 30 års efterforskning til at kunne have en mening om det, men jeg kan sige så meget. Jeg er helt sikker på, at det, Søren Søndergaard siger, er rigtigt. Og hvis det er tilfældet, så savner vi selvfølgelig den politimæssige efterforskning af sagen. Den burde være foregået, hvis det er efter lov om sikkerhed til søs, så er det jo en, som der også blev sagt, en helt anden efterforskning. Så hvis det forholder sig, som Søren Søndergaard siger, så har der i hvert fald ikke været en politimæssig efterforskning. Ja. Tak for det. Så er der ikke flere korte bemærkninger, og tak for, at det bliver sprittet af. Så skal vi sige velkommen til DF's ordfører. Værsgo, hr. Peter Skorup. Værsgo.
Endelig skete det. Efter 21 år, så kan vi endelig gå i gang med en grundig undersøgelse af branden på Scandinavian Star. Så kan man sige, skal vi så alle sammen være super glade og tilfredse og tro, at alt er godt? Ikke alt er fryd og gammel i den her sag. Vi har jo tilladt at lade pårørende til 159 personer, der blev dræbt, gå rundt i uvished siden 1990. Det er folk, der har mistet en ægtefælle, en bror, en mor eller en far, en, de havde kær. Så den her sag er vigtig at få undersøgt til bunds. Og for dem, der har mistet, ja, som om tabet af de pårørende dengang ikke var nok, ja, så har de jo 21 år måtte gå rundt og spørge et meget pinefuldt spørgsmål. Hvorfor? Hvad var det, der skete? Og hvorfor det var lige min elskede, eller min far, min mor, der skulle dø den skæbnesvangre dag i april 1990? Ja, det spørgsmål, det har taget og tager fortsat hårdt på de pårørende, indtil at vi har fået den her undersøgelse færdig. Så derfor gælder det selvfølgelig om at gøre det så hurtigt som muligt og så grundigt som muligt, så vi er sikre på, at de sten, vi kan vende, der kan blive vendt, at de bliver vendt. Så har vi også set et uskyndt forløb, og nu roste jeg justitsministeren før for at tage den her sag seriøst, men det har jo ikke været umiddelbart kun roser, vi har kunne uddele til justitsminister til en række andre ministre igennem tiden. Fordi der har været masser af tilfælde, hvor det har været nemt at spørge og spørge og spørge, og hvor det har vist sig, at der har været fejl. Altså, selvom man har nogle meget, meget dygtige jurister ansat i Justitsministeriet, så måtte man for eksempel der i juni 2020 konkludere fra ministerens side, at politiet har undersøgt og konkluderet, at en overforsikring af Scandinavian Star ikke kan bevises. Men bare 4 måneder senere, så kunne vi jo konstatere der i oktober 2020, at der måtte Justitsministeriet beklage, at politiet havde afgivet forkerte oplysninger på et tidligere tidspunkt. Så det er jo bare sådan et eksempel, men det er der jo mange eksempler på, og hr. Søndergaard, der har været primus motor for debatten i dag, har jo afsløret mange af dem, har været bag rigtig mange spørgsmål og kommentarer i det her forløb, og det har været godt, at der er blevet grebet fat i de løse ender, der er kommet, og dem har der været rigtig mange af. Så det har været et uskønt forløb, det har været et, ja, jeg vil sige, skandaløst forløb, at man herinde på Christiansborg har nølet, og de pårørende har henvendt sig, og ikke rigtig fået noget af det, de gerne ville. De har slået i en dyne hver gang, synes de, og ja, efterladt med en manglende tro, måske en mistro i virkeligheden på vores retssystem. Og det har givet de pårørende en mildest talt dårlig smag i munden og decideret vrede, og jeg kan godt forstå det. Vi kan godt forstå det herinde på Christiansborg. Man har været vrede og haft mistro til også det seneste forløb, sådan set. Og derfor må vi bare gøre alt, hvad vi kan for, at det så bliver troværdigt og tillidsfuldt, det der kommer til at foregå. Så er det så trods alt omsider noget derfrem til, at vi kan komme i gang med undersøgelsen, om end meget sent. Vi håber på i Dansk Folkeparti, at den her taskforce kan være med til at finde de skyldige, der måtte være. Og vi håber på, at undersøgelsen kan give de pårørende den fred og ro, som de fortjener, efter at have været trukket igennem systemet i så mange år. Og nu sagde ministeren tak. Vi var nogen, der sagde selv tak til ministeren. Men jeg synes jo sådan set også, når vi har en debat som den her, at det vil være rimeligt at sige tak til nogle af de hovedpersoner, jeg har mødt i den her sag, som har kæmpet og kæmpet med sagen. Mike Aksdal. Hvor mange mails har vi ikke fået fra Mike Aksdal? Vi har fået mange, og nogle af dem har vi synes, når jeg skriver han igen, men han har kæmpet meget med den her sag. Det må han have. Tak til Mark Aksdal. Tak til jer, Lars Halskov, journalist på Politiken, der har lavet et kæmpe arbejde for at grave ting frem. Flemming Mønster, der også er journalist, har skrevet også side op og side ned omkring den her. Thomas Vest, der har været en del af sagen og har givet noget troværdighed til nogle af de oplysninger, som måske nogen var lidt i tvivl om på et tidspunkt. Tom Behnke, der var medlem af Folketinget,
Der er også andre folketingsmedlemmer før vores tid her, der har kæmpet med sagen. Jeg synes lige, man skal nævne dem og håbe på, at de måske trods alt får lidt tak også. Så tak til jer, alle jer, der har været medvirkende og vedholdende for at sikre, at skiftende ministre har kunne ændre mening og komme til fornuft, så vi nu kan komme i gang med det, det handler om, den her undersøgelse, så vi på et eller andet tidspunkt forhåbentlig kan komme op med noget, der kan give dem, der har været udsat for at miste deres kære, ro i sjælen. Det fortjener de. Tak for ordførertalen. Der er ingen korte bemærkninger. Selvom tiden bliver trukket en lille smule ud her, men det er helt okay. Den næste, vi skal sige velkommen til, det er SF's ordfører, det er Karina Dehnhardt Lorentzen. Værsgo. Værsgo. Der var 159 mennesker, som omkom i mordbranden på Scandinavian Star. Jeg var en halv stor teenager, da det skete, men jeg kan stadigvæk huske billederne af det her brændende skib. Og det er jeg også sikker på, at mange af de pårørende kan. Og de har i årevis kæmpet for en undersøgelse af den her sag. Mange af deres venner, familiemedlemmer, de omkom i den her brandfælde, fordi skibets sikkerhed var under al kritik, og det må bare have været så traumatiserende. Og jeg kan ærligt talt godt forstå vreden, kampen for at få en undersøgelse, og i mange år ikke nå i mål med det. Nu kommer undersøgelsen så, og det er bare så vigtigt, at vi er enige om at nedsætte den her taskforce, som nu skal sikre, at undersøgelsen kan komme til at ske. Jeg vil gerne i den forbindelse sige tak til støttegruppen, som har presset på igennem rigtig, rigtig mange år. I har samlet beviser, I har rendt politikerne på dørene. En hel del af fortjenesten for det her, det er jeres. Når vi var ved at gå kolde i spørgsmål, eller ja, ikke mødte opbakning, ja, så vejte og pustede os til ilden igen. Hjælp os med nye spørgsmål og kom nogle skridt videre. I har lagt et kæmpe arbejde i det. Og en særlig tak til Mike Aksdal, som jo har brugt en god del af sit liv på at opnå retfærdighed for ofrene. Jeg husker stadig, at du kom på mit kontor og gav mig din bog, og den gjorde et kæmpestort indtryk. Der har flere gange siden branden været rejst ønske om at få undersøgt sagen senere, eller undersøgt sagen nærmere. Jeg var retsordfører, da vi fik en fornyet gennemgang af sagen i Norge i 2014, men det bragte os jo som bekendt ikke rigtig nogen steder. Det kom ovenpå, at vi i retsudvalget havde besøg af de svenske brandteknikere, som skulle undersøge branden i kølvandet på Scandinavian Star, og de havde massevis af billeder med, og de forklarede og tegnede og gjorde ved. Og der var ingen tvivl for mig om, at de her brande var påsatte, for de var anrettet præcis der, hvor de gjorde mest skade. Og man må simpelthen formode, at det var nogen, der havde forstand på skibets indretning, som gjorde det her. I mange år troede vi så, at alt var undersøgt omkring Scandinavian Star. Det, der jo hele tiden har puslet i vores tanker, var, om der lå det her motiv om forsikringssvindel bag branden. Det er i hvert fald det motiv, der hele tiden har ligget og blinket, for mig i hvert fald, og også har været fremme mange gange i pressen. Så stor var vores overraskelse, da vi fandt ud af, at det havde aldrig været undersøgt. Aldrig nogensinde havde politiet efterforsket lige præcis det motiv. Og derfor skylder vi også en rigtig stor tak til vores justitsminister Nick Hækkerup, som var den første, der tog den her sag alvorligt og gjorde noget. Og i SF skylder vi så også en særlig tak til Enhedslisten og Dansk Folkeparti, som jo har kæmpet sammen med SF i forhold til det her i rigtig mange år, der er gået siden branden. Og jeg er også lettet over, at det nu er et stort flertal, som faktisk står bag undersøgelsen af et stort sår, som aldrig er blevet lægt. Og det gode er jo, at undersøgelsen ikke er begrænset til ejer- og forsikringsforhold, men kan tage det op, som de finder relevant undervejs. Der er ingen begrænsninger, og det er rigtig godt. Vi havde jo sådan set en mulighed for i 1997 at få en undersøgelse. Der diskuterede Folketinget nemlig også Scandinavian Star. Det var en forespørgselsdebat, som var rejst af SF og Tommy Dinesen.
Og her stillede SF, Fremskridtspartiet, Enhedslisten og Dansk Folkeparti et forslag om en undersøgelse. Men det blev jo som bekendt afvist af et ret stort flertal. Det blev aldrig til noget. Også dengang var der jo en støttegruppe, den samme støttegruppe, som havde lavet en masse undersøgelser, som gravede i forholdene og også havde fundet ting frem, som de mente skulle undersøges. Men undersøgelsen kom ikke. Og vi må nok erkende i dag, at det havde unægteligt været noget nemmere, hvis vi havde undersøgt sagen dengang, hvor sporene var friske. Men nu håber jeg et inderligt hjerte, at vi kommer lidt tættere på en afklaring med taskforcen. Og så vil jeg bare nævne her til sidst, at der jo allerede kører en undersøgelse i regi af Erhvervsministeriet af, om Søfartsstyrelsen havde pligt til at undersøge Scandinavian Star eller ej, inden skibet blev sat i drift i 1990. Jeg tror, vi er mange, der har svært ved at forstå, at skibet kunne sættes i drift til passagerer, uden at Danmark havde et ansvar for at gøre det. Og spørgsmålet er ret vigtigt, fordi det efter branden blev konstateret, at der var ret mange mangler på skibet, og at liv potentielt kunne have været reddet, hvis skibet var blevet tilbageholdt og manglerne udbedret. Så undersøgelsen kommer sent, ja, men nu bliver det endeligt undersøgt, og det er et lille skridt tættere på retfærdigheden. Til SF's ordfører, der er en kort bemærkning fra hr. Søren Søndergaard. Værsgo for Enhedslisten. Jo, tak for talen. Jeg kunne egentlig godt tænke mig at spørge om, hvilke refleksioner og overvejelser fru Karina Lorentzen har i forhold til spørgsmål om, hvorfor det har taget så lang tid. Hvorfor? Fordi det er jo rigtigt, det har taget ufattelig lang tid. Selvfølgelig er der kommet nye ting undervejs frem, men nogle af de fundamentale ting har jo ligget der hele tiden. Har ordføreren gjort sig en overvejelse om det? Ordføreren, værsgo. Ja, det bliver jo en refleksion, som står lidt for min egen regning. Men jeg tror, at når det ikke er blevet undersøgt, så kan det jo godt være, fordi at... Ja, hvordan skal jeg næsten udtrykke det? En undersøgelse, vi har vist, at de danske myndigheder havde et ansvar. Havde et ansvar at skibet blev sat i drift. Sikkerheden var jo langt fra i orden på skibet, og de fejl og mangler, der var på det, burde jo have været udbedret. Og jeg kan til stadighed undre mig over, at man kan indsætte et passagerskib mellem Norge og Danmark, uden at det ligesom var Danmarks ansvar at syne det inden. Så jeg tror, at det har været ubelejligt at grave ned i det og finde ud af, at måske havde vi et ansvar, men nu bliver det jo så undersøgt. Tak for det. Så er der vist ikke flere korte bemærkninger. Nej, der var ikke en anden behandling eller anden bemærkning. Og jeg ser ikke umiddelbart nogen fra Radikale Venstre, så derfor skal vi nu byde velkommen til Konservativ Folkepartis ordfører, og det er hr. Mads Andersen. Ja, tak for ordet, formand. Den 7. april 1990, der var jeg lige ved at blive et år gammel. Og derfor kan jeg i sådan egen erindring ikke huske sagen i fjernsynet og i aviser og så videre, men har selvfølgelig absolut klart efterspillet op i hovedet billederne, historien. Og nu har vi så sat det her i gang i forhold til den her taskforce, og jeg er både, jeg er jo kommet sådan lidt ind midt i det hele, må jeg sige, men er både stolt og glad over, at vi i Det Konservative Folkeparti har været med til og give den her historie et ekstra forsøg på at blive helt belyst. Jeg skal gøre det sådan relativt kort. Der er allerede sagt rigtig meget, også for folk, der har haft markant mere med sagen at gøre, end jeg har. Og jeg vil, som andre også har gjort, det ikke love, at det her nødvendigvis sætter to streger under noget, men det her forsøg skal i hvert fald gøres. Jeg vil gerne takke partierne for samarbejdet. Tak de absolut vedholdende partier, der er blevet ved. Og selvfølgelig også støttegruppen, og så støtter vi selvfølgelig den fælles vedtagelsestekst. Tak. Tak for ordførertalen. Der er en kort bemærkning. Værsgo, hr. Søren Søndergaard fra Enhedslisten. Ja, tak for talen, og det er klart, at alderen gør jo, at der er nogle ting, der ikke kan huskes direkte. Men i forbindelse med at forberede det her punkt, der kunne jeg godt tænke mig at spørge i virkeligheden, hr. Mads Andersen, om lidt det samme, som jeg spurgte fru Karina Lorentzen om, nemlig spørgsmålet om den konservative ordfører har gjort sådan nogle overvejelser over, hvordan det kan være, det har taget så lang tid at komme frem til det her. Altså, der er jo besvaret
hundredvis, hvis ikke tusindvis af spørgsmål i den her sag gennem årene. Og alligevel så kommer vi så frem til en situation, hvor justitsministeren må sende et brev over til retsudvalget og beklage, at vi rigtig en tidligere ud. Altså, hvad er grunden til, at der har været denne her træhed, som jo også er baggrunden for, at vi først nu nedsætter den her undersøgelse? Ordføreren, værsgo. Ja, tak. Jeg vil ønske, at jeg kunne svare på det, men det er måske også min relativt korte karriere herinde, måske også spiller mig et lille pus der. Det er svært at svare på, og jeg skal ikke gøre mig til dommer over, hvad tidligere medarbejdere i ministerier og ministre i øvrigt, og det samarbejde, der har været. Jeg vil blot vedholde mig, at den her meget arbejdsomme støttegruppe og de folk, der også har båret sagen ind her nu, har fået den presset så tilpas meget på, at både ministre og i øvrigt et stort bredt flertal i Folketinget er enige om, at den her undersøgelse skal sættes i gang. Det synes jeg er positivt. Søren Søndergaard, værsgo. Jamen det synes jeg er helt fair, men jeg vil også sige, at vi bliver nok nødt til at tage den diskussion med os selv og hinanden, om det afspejler en mere strukturel ting, som består i, at når ligesom det politiske system har lagt sig fast på en udgave, så er det meget, meget, meget svært at komme tilbage til den og genvurdere den. Altså så kører den. Altså jeg kan jo se nogle af de samme formuleringer, som selv den nuværende justitsminister afleverer. Altså det er jo formuleringer, der er skrevet for 25 år siden, og som bare kørte igen i systemet. Ikke? Så det kan være, at, og det vil jeg da høre, om den konservative ordfører er indstillet på, måske at vi tager en drøftelse om der er et systemfejl bag det her. Mads Andersen? Vi skal altid turde diskutere eventuelle systemfejl. Jeg tror, noget af det vigtigste, og det kan jeg jo sagtens sige som helt ny herinde, det er, at vi husker de fire statuer og hvad det er, vi repræsenterer, og ikke bliver en systemtænkende magtcentrum herinde. Og det tror jeg, at altid vi skal turde diskutere i fællesskab, uanset om det er så på det her område eller på andre. Tak for det. Og der er endnu en kort bemærkning. Denne gang er det for hr. Peter Skorp fra Dansk Folkeparti. Værsgo. Ja, tak. Og jeg synes jo, det er godt, at de konservative er med her og står med på vedtagelser og initiativer i den her sag. Men jeg må også indrømme, ligesom hr. Søren Søndergaard, at jeg har jo også været lidt efter ordførerens partifæller tidligere. Eller nu er også ved nuværende partifæller, altså forskellige justitsminister, der har haft konservative partikasket på, som jo ikke rigtig har ageret i den her sag og har været... Ja, man kan jo godt nærmest sige ligeglade. Og der kunne jeg godt tænke mig at høre de konservatives ordfører her i dag, om de konservative er klar til at bevare vores alliance for at sikre, at den her sag bliver opklaret. Ja, tak. Det er utrolig svært for mig nødvendigvis at kommentere på, hvad tidligere ministre har gjort. Der var i hvert fald ikke nogen tvivl om den her sag, og hvor vi stod hen i det i forhold til den. Så det er et stort enigt konservativt folkeparti, der har gået med på den her taskforce, og der tænker jeg jo, at vi... Nu går der noget tid, før der kommer en samlet tilbagemelding på det, men det tager vi selvfølgelig derfra, i sammen med resten af kredsen af partier. Tak for det. Værsgo, Peter Skorp. Så vi kan godt forvente, at de konservative er klar til at bevare den her alliance, for at sikre, at den her sag bliver opklaret. Hvorfor? Så længe det er mig, der ordfører, så tænker jeg i hvert fald ikke, der er noget problem i det. Og jeg er selvfølgelig også super spændt på, hvad den her taskforce kommer med. Så må vi se, om jeg er så heldig, at jeg stadigvæk er på det tidspunkt. Tak til hr. Mads Andersen. Der er ikke flere korte bemærkninger. Måske kom der lige en til aller sidst her, hvis hr. Mads Andersen lige venter et øjeblik. Værsgo, hr. Jens Rode. Ja, tak for det, men det er simpelthen, fordi den ikke rigtig virkede, og også hvor mine fingre var for fedtet til, at skærmen ville reagere. Jeg ved det ikke. Men hr. Mads Andersen kan jo ikke hverken... det er jo lidt urimeligt, at vi stiller spørgsmål til Mads Andersen om noget, der ligger så langt historisk tilbage. Men jeg ved ikke, om Konservative Folkeparti har haft nogle drøftelser om, hvorfor er partiet... Der er jo en grund til, at der bliver stillet spørgsmål til Konservative nu. Hvorfor partiet har været så tilbageholdende med at være med til at medvirke til at lave en alliance tidligere og få iværksat nogle undersøgelser af det her. Hvorfor? Det har der i hvert fald ikke været i de halvanden måned, jeg har været her. Og om der har været før det skal jeg lade være. Det kan jeg i hvert fald også undersøge, vil jeg sige. Jeg vil være ærlig at sige, i forhold til den her forespørgsel i dag, at det ikke en sag, jeg har brugt så meget tid på at dykke ned i historien i partiet. Jeg har sådan set bare forholdt mig til det kommissorium, jeg selv har været med til at lave i forhold til den her taskforce. Så det tager jeg egentlig som en meget frisk start for mig,
for partiet, at vi nu er her i dag, og vi kan kigge fremad på den her måde. Jens Rode. Men det vil jeg gerne kvittere for, og hr. Mads Andersen behøver ikke at gå tilbage i historien og skal ikke stå til regnskab for det. Det var bare sådan nysgerrighed om der havde været nogle drøftelser af fortiden i den her sammenhæng, som måske kunne gøre os lidt klogere. Mads Andersen. Som sagt, ikke umiddelbart, og jeg vil sige, ikke at det skal være en undskyldning, men at jeg har jo i de sidste par uger haft nærmest 50% af alle sager hernede i salen, så der har også været tryk på, så jeg har måske ikke haft så meget tilbagekig i, om der skulle have været noget at være opmærksom på i den sammenhæng. Men nu er vi her i hvert fald. Tak for det, og det kan jeg bekræfte, for jeg har været rigtig meget formand også den sidste tid, og der har det været her, Mads Andersen, der har været her hver gang. Så tak for ordførertalen og tak for svarene. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og den næste, vi skal sige velkommen til, det er fru Pernille Vermund fra Nye Borgerlige. Der er en skraldespand her bagved. Du ser åben, Mads. Du skal ikke være mange, for det er derfor, når vi skal videre med sagen. Nå, ja, du kommer da også ind. Natten til den 7. april 1990 mistede 159 mennesker livet ombord på Scandinavian Star. De flammer og den sorte røg, der steg op fra dybet, tog livet af mødre, af fædre og af 26 små børn. De døde bange, mange af dem alene. De døde i mørket. Ingen kom, da de råbte om hjælp. Det er de billeder, der stadig hjemsøger de efterladte. Det er et sår, der aldrig er helet. For det kan ikke hele. Og det skyldes alle de ubesvarede spørgsmål. Vi ved, at der er tale om en mordbrand, men det er uklart, hvorfor så mange mennesker skulle dø den dag. De skyldige er stadig ikke fundet. Og det skyldes myndighedernes gevaldige svigt. Og det, der bedst kan beskrives som mangelfuld efterforskning. Som konsekvens af dette svigt er tabet af menneskeliv fortsat længe efter branden. Mange år er gået tabt blandt de familier, der står tilbage, uden svar på, hvorfor deres kære skulle dø. Endelig står vi så her. Nu får sagen den grundige efterforskning, som en mordbrand fortjener. Men det er primært takket være de efterladte og andre utrættelige kræfter uden for de officielle myndigheder. Da myndighederne svigtede, holdt de fast. De holdt ud. De huskede. De forenede sig. Og insisterede på, at mordet på deres kære skulle opklares. Nu har de ventet længe nok. Nye Borgerlige vil gerne benytte lejligheden til at bede om at få sat fart på opklaringsarbejdet. Og jeg vil gerne slå fast, at denne gang skal efterforskningsarbejdet gøres ordentligt. Forsikrings-, ejer- og redderforholdene skal undersøges. Intet må være helligt. Ingen spørgsmål må være forbudte. Ansvaret skal placeres, og de skyldige skal dømmes. Først derefter kan de op mod 2.000 efterladte endelig begynde at leve igen. Tak for ordet. Tak for ordførertalen. Der er ingen korte bemærkninger. Og jeg ser ikke umiddelbart nogen fra Liberal Alliance, så derfor skal vi sige velkommen til Kristendemokraternes ordfører. Værsgo, hr. Jens Rode. Værsgo. Branden på Scandinavian Star er et samfundstraume. Jeg tror, alle os, der var gamle nok, kan huske, hvor vi var, da vi så de forfærdende billeder fra helikopter af et brændende, rygende Scandinavian Star. Men vi vil egentlig godt starte et andet sted, og det vil jeg gerne gøre, fordi justitsministeren gør det, han jo egentlig skal. De laver en forventningsafstemning om, hvad det her det kan føre med sig. Og hvad der er risiko for, at det ikke fører med sig. Men det må ikke stå alene. Fordi det kan være lidt nedslående. Et år før branden på Scandinavian Star, der var der i Sheffield en fodboldkatastrofe, hvor 96 Liverpool-tilhængere omkom. 800 mennesker blev kvæstet. Det blev også
et traume for engelsk fodbold og for en lang række mennesker, ikke mindst de pårørende, som det tog 27 år for at få retfærdighed. Og når jeg siger det, så er det fordi, at selvom der er gået lang tid, og selvom sager støver til i arkivkasserne, så kan det faktisk godt lade sig gøre at finde frem til sandheden og finde frem til, hvad der egentlig skete, hvis man vil. Og det er det, der er fantastisk ved den her beslutning, det er jo, at nu er der et bredt flertal i Folketinget, der har besluttet sig for, at man vil. Og jeg håber, i øvrigt i forlængelse af det spørgsmål, som hr. Peter Skaarup stiller, jeg håber, at alle partier føler sig forpligtet på, at bordet fanger. Vi vil til bunds i det her. Jeg kan ikke lade være med at tænke på, at Ole B. Hansen, Hugo Larsen og Henrik Johansen, de fik 6 måneders hæfte på grund af de elendige forhold, sikkerhedsforhold på skibet. Den del blev undersøgt af Frederiksberg Politi. Siden har man påstået, at det andet, den anden opgave, der skulle, som Frederiksberg Politi skulle undersøge, nemlig ejerforholdene og forsikringsforholdene, der har man igennem historien altid påstået, at disse forhold var blevet undersøgt af Frederiksberg Politi. Det tror jeg, der er blandt andre journalisten Lars Halskov og andre, der har undersøgt den her sag virkelig til bunds. Efterhånden er kommet så meget dokumentation for, at vi kan konstatere, at dette er jo ikke tilfældet. Og det må vi insistere for, bliver tilfældet, at dette forhold undersøges. Jeg tror, og jeg kan ikke andet end at tro, at der her ligger begravet en grim sandhed. Og hvis der gør det, så må den frem. Jeg vil i den sammenhæng gerne spørge justitsministeren, om den her taskforce kan få adgang til det arkivmateriale, som der i hvert fald ifølge dagspressen ikke er nogen, der kan få adgang til, og som ligger og samler støv et eller andet sted. Jeg håber det. Jeg mener også, vi skal insistere på det. Det tredje forhold, det handler om Søfartsstyrelsen. Der vil jeg gerne sige tak til, ud over kollegerne, jeg mener, altså den kamp, som hr. Peter Skaarup og hr. Søren Søndergaard har kæmpet i mange, mange år, og som vi andre kommet lidt ind på bagsmækken af. Al ære og respekt for det. Men jeg var selv med til at deltage i at få bragt erhvervsministeren i spil i forhold til Søfartsstyrelsens rolle i det her, og i den sammenhæng håber jeg selvfølgelig også, at vi her får undersøgt klart, hvad det var, der foregik, og hvad loven egentlig var, for det er der meget stor uklarhed om. Og i den sammenhæng, når vi nu er i gang med at takke de mennesker, som har deltaget i det der, synes jeg også, at man skal sende en hilsen til hr. Henrik Berlau, som i den grad har kastet sig ind i at få belyst den her sag. Så der er mange mennesker at takke for et stort engagement, som også er nødvendigt, hvis vi skal få gjort op med det her samfundstraume, som vi nok aldrig kan få gjort op med, men i det mindste yde de pårørende og de døde selvfølgelig den retfærdighed, som de jo åbenlyst fortjener. Tak for det. Tak for ordførertalen. Der er et par korte bemærkninger, så hr. Jens Rode skal lige blive. Først er det der hr. Søren Søndergaard fra Enhedslisten. Værsgo. Tak. Jeg kan jo fuldstændig bekræfte det, som hr. Jens Rode nævner omkring arbejdet med at få Erhvervsministeriet til at igangsætte undersøgelsen om grundlaget for, at det skib overhovedet kom ud og sejle herunder hr. Jens Rodes rolle. Men jeg kan godt tænke mig at spørge hr. Jens Rodes overvejelser om det spørgsmål, jeg også spurgte fru Karina Lorentzen om. Nemlig, hvad er grunden til, at det her har taget så lang tid? Altså, hvordan kan det være, at noget, der i så mange år har været så oplagt,
alligevel ikke sker. Og så er det så, altså okay, så kommer ketchup med den ud af flasken, og så ligger det der det hele, ikke? Men hvad er grunden? Det er jo interessant. Og jeg ved ikke måske, om det var en opgave, vi skulle overveje i en eller anden granskningsundersøgelse, at gå ind og kigge, ikke så meget på selve branden og alt det der, men også kigge på, hvordan kan det være, at det er gået, som det er gået med undersøgelsen og efterforskningen af det. Ordføreren? Det er jo ikke den rette til at svare på, og det skal man i hvert fald være meget varsom med at svare på. Ikke det sidste om, hvorvidt man kunne lave en undersøgelse af det, eller granske det. Det kunne jo godt blive en historisk granskningsundersøgelse, altså det ville jo være, mener jeg, helt på sin plads. Men det ville være forkert af mig at gå ind her og så tage en politisk vurdering af de forskellige motiver, der har været. Det kan jo både være politisk arv og gæld, men det kan også være, at nogen har resoneret, at der ikke kunne hentes mere af historien. Jeg kan simpelthen ikke svare på det. Jeg må kun svare for mit eget vedkommende og holde bolden på egen banehalvdel her. Og jeg må sige, at jeg er virkelig, virkelig lettet over, at det lykkedes at få skabt nu en alliance. Og det er derfor, jeg også siger, at jeg håber, at man ser det sådan, at bordet også fanger. Og det tak. Her, det forpligter. Og så er der en kort bemærkning fra hr. Peter Skorp. Værsgo. Ja, jeg vil jo også, sige tak til hr. Jens Rode fra Kristendemokraterne i forhold til, at hr. Jens Rode har også bidraget til at prøve at holde regeringen i ørerne, i hvert fald den her regering. Og så kan jeg godt tænke mig nu, at hr. Jens Rode er jo en, der har relativt stor parlamentarisk erfaring, og har også siddet med i forhold til et ledende parti, meget ledende parti, der har siddet på regeringsmagten en del år, og der har været tæt på nogle centrale ting. Altså med hr. Jens Rodes erfaring, hvad er mulighederne, tror hr. Jens Rode, for at vi kan bevare den alliance? Fordi vi har et stykke papir nu, som ser rigtig flot ud, med nogle gode ord og en undersøgelse, der kører. Men det er jo hundevigtigt, at den alliance, der nu er skabt, den bevares. Fordi ellers risikerer vi jo, at der er nogen, der falder fra på grund af et eller andet pres, der måtte komme et eller andet sted fra. Og det har vi jo ikke noget ønske om. Jens Rode? Alle partier må jo svare for sig. Og jeg kan i hvert fald svare for vores vedkommende, at vi står 100% last og bræst med det her, og vil helt til bunds i det. Det skylder vi jo også både historien og, som sagt, de efterladte. Men jeg kan jo ikke svare for andre partier, men derfor synes jeg også, det er vigtigt, at vi får det i talesat her. Vi er faktisk nogen, der har en forventning om, at det her forpligter. Det forpligter os af hensyn, som sagt, til historien og af hensyn til de efterladte, men jo også respekten for dem, der mistede livet den nat. Så ja, der er jo ikke så meget andet end at sige, at det må hvert parti jo svare på for sig. Og så må vi jo holde partierne op på, at vi ser det som en alliance, der ikke bør kunne brydes. Tak til hr. Jens Rode. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og så skal vi lige have sprittet af, inden ministeren kommer på banen. Vi skal sige velkommen til justitsministeren. Værsgo. Tak for debatten, er måske så meget sagt, men behandlingen af den her forespørgsel i dag. Jeg har i virkeligheden ikke så meget at tilføje i forhold til det, jeg sagde ved mine indledende bemærkninger, så når jeg går herop, så er det i virkeligheden bare for at gentage taksigelsen for, at det her kan lade sig gøre, og specielt til dem, som har været kerne folk i at sikre, at vi nu får den undersøgelse.
til ministeren. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Men jeg vil gerne bede ministeren om at spille af. Så. Der kom en lille kort bemærkning til sidst, og ministeren, han skulle ikke helt slippe. Værsgo, Jens Rode. Men det er jo... det gik lige hurtigt nok. Det er jo fordi, jeg stillede rent faktisk ministeren et spørgsmål fra talerstolen, og det kunne jeg da godt tænke mig at få svar på. Nemlig det, at ja. Det er nemlig, ja. Nemlig adgang til arkivmaterialet. Ja, nå, ja at det, og det, det skulle jeg, burde jeg selvfølgelig også have svaret på. Det er sådan, at i forbindelse med beskrivelsen af taskforcen, der er der et punkt 5, hvor jeg citerer, der lyder som følger. Taskforcen vil inden for lovgivningens rammer kunne indhente oplysninger fra danske myndigheder til brug for arbejdet. Der er en klar, det er en klar forventning, at danske myndigheder vil samarbejde fuldt ud med taskforcen, og i den forbindelse udleverer alle relevante oplysninger til taskforcen, medmindre der foreligger konkrete og begrundede omstændigheder, der taler væsentligt imod. Taskforcen vil også kunne anmode om at få oplysninger udleveret fra private på frivillig grundlag. Det drejer sig for eksempel om materiale, som pårørende eller støtteforeninger måtte have indsamlet. Ingen personer, herunder personer, der risikerer at inkriminere sig selv, vil således være forpligtet til at udlevere materiale til taskforcen. Der vil desuden kunne gennemføres mundtlige interview med videnspersoner, der ikke risikerer at inkriminere sig selv med henblik på indsamling af baggrundsinformation til brug for arbejde. Tak for det. Er der en anden bemærkning, Jens Rode? Det er der ikke. Så er der en kort bemærkning fra hr. Peter Skov. Værsgo. Ja, tak for det, og tak til ministeren for indlægget. Det var så kort, så jeg nåede ikke rigtig at få forberedt de spørgsmål, jeg måtte have, men nu kommer de så her. Der er tre af dem. Altså, punkt 1. Mener ministeren, at den her nye undersøgelse vil føre til, at de skyldige bliver stillet for en ret? Det er jo et interessant spørgsmål. Jeg vil godt høre ministerens vurdering af det. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvordan ministeren betragter den her undersøgelse i forhold til andre undersøgelser. Altså, har vi nogle andre sammenlignelige undersøgelser, eller er den helt unik? Og endelig vil ministeren sikre, at der er tilstrækkelig åbenhed omkring den her sag fra ministeriets side. Fordi noget af det, som vi har, jeg spørger fordi vi har jo løbet ind i nogle lukkede døre nogle gange i forbindelse med de spørgsmål, der er stillet i sagen. Og der vil jeg bare høre, om ministeren med de evner, ministeren har, vil sikre mest mulig åbenhed fra regeringens side omkring den her sag, og det vil så også sige myndighedernes side. Justitsministeren, værsgo. For at tage det sidste først, så har vi jo prøvet at konstruere det i fællesskab, sådan her, at der er armslængde mellem ministeriet og taskforcen. Når det har været lidt vigtigt for mig, så er det for at undgå, at der er nogen, der vil kunne sige bagefter, at det var også bare, altså det var, nogen har brugt ordet sammenspist, nogen har brugt ordet systemfejl, der var bygget ind her. Og så er det jo yderligere sikret ved, at der Folketinget har mulighed for, det skal jeg jo ikke blande mig i, at lave en følgegruppe, som får mulighed for at have dialog med taskforcen. Så det synes jeg, vi har prøvet at gardere på den måde. Ved hensyn til sammenlignelige undersøgelser, så synes jeg, at det opdrag, som vi har, de muligheder, som der er, der synes jeg, vi har valgt den vej, som der er at gå her. Jeg synes, taskforce er med den konstruktion, vi er med 7 årsværk, hvilket da det går over 1,5 år, vil svare til 10,5 årsværk, er en god måde at gøre det på. Og så til det helt kildende spørgsmål, fører det her til, at de skyldige stilles for en domstol. Det var det, jeg prøvede at sige indledningsvis. Nu får vi den her undersøgelse. Hvis der er mulighed for efterforskning, så vil denne her vise det. Men der er gået lang tid. Tak. Er der et opfølgende spørgsmål? Peter Skorp? Ja, og lige i forhold til det sidste, ganske rigtig kildende spørgsmål, fordi det kan man jo ikke forudse på forhånd, om der kommer en rettergang. Det afhænger jo også af, hvad taskforcen finder ud af. Men jeg vil bare høre, om ministeren er beredvillig til at sikre, at er der noget i den her taskforce-resultat, der tyder på og kan bruges som bevis på, at der er nogle konkrete skyldige, som man kan laste for alt, hvad der er foregået her, at ministeren så vil gøre alt for, at vedkommende eller dem, der taler om, bliver stillet for en ret. Ministeren? Men i virkeligheden var det udgangspunktet for det her arbejde, det var jo at se, er der nogen, kan vi gennemføre en efterforskning, sådan at der er nogen skyldige, der kan stilles til ansvar. Når vi valgte at gøre det via taskforcen, som så efterfølgende kan føre til en efterforskning, var det jo fordi, at vi støtte på nogen
juridiske principper om, at, man ikke kunne gå direkte til efterforskning, men hvis taskforcen når hen et sted, hvor der er grundlag for det, så er den dør jo åbnet. Tak til justitsministeren. Så er der ikke flere korte bemærkninger. Og så har hr. Søren Søndergaard, han har bedt om en anden runde, og derfor skal jeg give... Ja. Tak. På vegne af forespørgerne, der skal jeg alene tak for debatten og for opbakningen til den foreslåede vedtagelse. Men på egen regning, så vil jeg så godt tilføje nogle få betragtninger. Første gang, jeg for alvor deltog i en diskussion om denne her sag, det var ved det møde, som fru Karina Lorentzen nævnte i Folketinget den torsdag den 22. maj 1997, altså for ret præcist 24 år siden. Det var en forespørgselsdebat, som mundede ud i, at repræsentanter for SF, Dansk Folkeparti og Fremskridtspartiet og Enhedslisten fremsatte et forslag til vedtagelse, motiveret dagsorden, som det hed dengang, som pålagde regeringen, og jeg citerer, at foretage en undersøgelse af, om de to dømte redere var de egentlige ejere af Scandinavian Star. 24 år siden. Forslaget det blev forkastet med et brag, tingene var opklaret, sagen var for gammel, og så blev der derover ude i gangene nævnt, at det måske i virkeligheden handlede om, at de overlevende hellere ville have amerikanske ejere end danske, fordi så var forsikringssummen større. Jeg forstod det overhovedet ikke. Få år tidligere, mere præcis 7 år, var 159 mennesker blevet dræbt ved en mordbrand på et skib, der aldrig skulle være sejlet ud. Og alligevel var der ikke vilje til at undersøge ejer- og forsikringsforholdene til bunds, selvom uklarhederne drev ned af væggene. For mig var det meget enkelt. Hvis en kvinde omkommer ved at falde ud fra en høj skrænt på et øde sted, og det så viser sig, at hendes mand kort forinden har forhøjet hendes livsforsikring til det dobbelte, så er det naturligvis ikke noget bevis for, at det er ham, der selv eller har hyret nogen til at skubbe hende ud over kanten. Men det burde jo være ABC, at det dækker et muligt motiv, som bør efterforskes til bunds. Helt til bunds. Ikke en undersøgelse ved et skrivebord i en rigsadvokatur, men en egentlig politimæssig efterforskning. Det skete desværre ikke. Og det begræder jeg. For siden er der gået 24 år. År, hvor involverede er døde, hvor fysiske beviser kan være forsvundet eller bortskaffet, og hvor hukommelsen hos alle, de direkte implicerede under alle omstændigheder, forringer. Det forøger selvfølgelig risikoen for, at den undersøgelse, som vi nu er i gang med at konkludere, at tidens tand har taget for meget. Det ændrer ikke ved behovet for denne undersøgelse. For det er under alle omstændigheder en uomgængelig pligt over for de overlevende for branden og de pårørende til de mange døde, at vi gør, hvad vi kan for at få denne her forbrydelse opklaret. Alt andet vil være en skandale for retssamfundet. Nu står vi så her i dag, hvor et enigt folketing kan bakke op om at igangsætte en undersøgelse. Selvom det er sent, så er sent bedre end aldrig. Og derfor vil jeg også slutte af med at sige tak til nogle af dem, som har bidraget til det. Jeg vil sådan set godt starte med at nævne hr. Troels Lund Poulsen fra Venstre, som i 2016 fik igangsat en undersøgelse blandt medarbejderne i Søfartsstyrelsen af, hvem der vidste hvad. Det var jo fuldstændig latterligt. Det var jo noget, der burde være gjort i 26 år forinden. Men hr. Troels Lund Poulsen gjorde det, og det skal han have ros for. Det gælder den nuværende erhvervsminister. Vi har været inde på den undersøgelse. Det gælder justitsministeren. Vi har været inde på den undersøgelse. Og jeg synes, det er godt, at justitsministeren har gjort det, for vi ved jo, at det ikke er alle, som synes, at det er verdens bedste idé. Det gælder alle de folketingsmedlemmer fra forskellige partier, som har holdt fast og gjort det muligt. Og det er klart, at når vi snakker om pionererne, så må vi nævne, som det også er blevet, Tommy Dinesen fra SF og Tom Behnke fra først Fremskridtspartiet, senere de konservative, som gjorde en indsats dengang, at det var rigtig svært. Og så, som så mange andre, så vil jeg til sidst og ikke mindst sige en stor tak til alle støtteforeninger, pårørendeforeninger i Danmark,
og i Norge, journalister, enkeltborgere, som i mange år ikke har bare holdt fokus på sagen, men som også har gravet oplysninger og dokumenter frem, som burde have været myndighedernes opgave at grave frem, men som de gravede frem, og som er grundlaget for, at vi nu står, hvor vi står i dag. Denne undersøgelse tilhører jer. Tak til hr. Søren Søndergaard. Vi skal lige have sprittet af. Der er ikke nogen korte bemærkninger. Og da der ikke er flere, der har bedt om ordet, så er forhandlingen sluttet. Afstemningen om det fremsatte forslag til vedtagelsen vil som nævnt først finde sted tirsdag den 25. maj 2021.